bukser på. Først det ene, så det andet ben. Jo, hvis det kræver lidt balance at nå det hele, inden alt det går i stå. Farvel til kandidatuddannelse og alt det shit, det bringer med. For jeg har brændt mig af mere end du aner. Nu er det på tide at tage hånd om det. Jeg pifter efter unge piger, hvis det passer mig. Jeg spørger ikke om lov, for jeg er barn af jantelov og kristendom og alt det shit, der gør livet surt. Og selve livet er et kæmpe mål, og kampen den er blot en leg. Jeg slutter af med den største skål for mig selv og mit